Ja, hej YouTube. Jeg går lige hurtigt væk. Jeg vil gerne lave en video med, at jeg skal bedømme Burn. Ja, som man kan se, så er det Burn. Rigtig. Burn, altså ild. Jeg har en fornemmelse om, den smager af appelsin. Det ved jeg ikke, men jeg skal lige åbne den. Jeg lægger lige mit kamera. Normally. Præcis. Ja. Så skal vi lige se sådan åben. Smager. Den smager meget af sådan den er ret stærk, men den er god. Ja, det er min hund, som jeg har set i en anden video. Den er rigtig god, den her Burn. Hvis I har penge til at købe den her fra 19 kroner, tror jeg, hvis det er, så køb den. Den er rigtig god. Vi kan åbne helt. Den kan ikke åbnes helt. Hold op. Kan jeg lige chokke der? Okay. Jeg siger bare lige en ting. De er pengene værd, det her. Og ja. Hvis jeg skal sige helt, hvad den smager af rigtigt, så synes jeg, at den smager af... Ja. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Jeg ser lige, hvad det er. Det er i hvert fald et eller andet her, som man kan se det. Men ja, jeg vil ikke sige, at den er pengene... Jo, den er pengene værd, jo. Men jeg kan bare ikke helt finde ud af at smage. Den smager. Ja. Det var så den video. Og jeg laver selvfølgelig nogle flere. Jeg får mine lommepenge, dem får jeg 200 kroner per måned. Og så kan jeg købe nogle der. Jeg regner med at købe en Kondi Booster. Eller en Monster. Se, Molly hun vil gerne ud, men det kan jeg ikke lige nu. Og så derfor kan jeg sige, at den er bare så god. Hvis I søger en god sang, så er der en, der hedder Drop Like an Earthquake. Som min ven Anton han fandt, som har været med i 2 videoer, tror jeg vist. Og som jeg sagde, jeg vil gerne købe nogle flere af dem her. Det er virkelig hyggeligt. Jeg vil sige og vædde med. Ja, jeg ved det ikke, men hvis den her den får 5 likes, så laver jeg en ny en med Monster. Jeg kan simpelthen ikke være med at spise den her. Det er ikke fordi jeg er afhængig af den. Men den er bare så god. Hvis I tror det er farligt, så er det ikke det.
pengene de er værd. Det var den video. Vi ses. Hej hej.